I denne video viser jeg kort, hvordan at man bestiller NemID medarbejdersignatur som medarbejder i en virksomhed. Og medarbejdersignaturet er en forudsætning for at kunne bruge sikker mail til at kommunikere med det offentlige, for eksempel. Og det hele starter med, at man på medarbejdersignatur.dk kan bestille NemID medarbejdersignatur. Det kan dog også være virksomhedens administrator. Den første, der bestiller til en virksomhed, bliver administrator. Og alle virksomhederne har i princippet sikkert allerede medarbejdersignatur, men ofte kun bliver det brugt i bogholderi af administratoren. Men nu er jeg så en almindelig, eller jeg er, hvad hedder det, medarbejder i virksomheden, og jeg så trykker på bestil, nemlig det medarbejdersignatur. Så skriver jeg CVR-nummer ind, og så følger jeg anvisningerne på skærmen og bestiller medarbejdersignatur. Når det der er sket, så får jeg et fysisk brev med posten med en midlertidig kode i, og jeg får en mail som denne her, at jeg skal aktivere mit medarbejdersignatur. Og i det her tilfælde kan man se, at det kommer fra lis@hellebæk.dk, så det er til skolerne i Hellebæk. Så nu har jeg både mit fysiske brev med min midlertidige kode, og jeg har denne her mail. Her er et link til aktiveringen, og jeg skal ind på den her webside. Og den har jeg her. Og jeg trykker så accepter. Næste. Run. Og her sætter jeg min midlertidige kode ind. Nu har jeg her. Fra det fysiske brev, jeg har fået i posten. Og her indtaster jeg så min personlige adgangskode. Og nedenunder kan jeg se, at koden er okay. Nu installerer jeg et certifikat. Og nu er mit medarbejdersignatur aktiveret, og jeg kan nu bruge de tjenester, som min administrator på virksomheden har bestemt, at jeg må bruge. Og det var slut på denne lille video.